Hej og velkommen til Lær at lave ballondyr med Niklas Bergmatic. Det er mig. Nu skal I se, vi skal bruge en ballon. Cirka den længde her. Og det vi skal lave, det er simpelthen en ballonhund. Måden man gør det på, det er, at man laver en pølse, som ser sådan her ud. Så laver man en pølse mere. Den næste pølse må gerne være lidt større end den første. Så gør man det, at man vipper sådan her. Så lige her, hvor foldet det ligger, der skal man altså lave et fold sammen med den anden. Der drejer man bare det hele rundt. Det ser sådan her ud. Sådan der. Så har vi altså allerede fået hovedet på ballonhunden. Det næste vi så mangler, det er en hals. Det bliver ligesom de to andre vi har lavet her. En lille pølse. Som sådan der. Så laver man en pølse mere, der er lidt større end den pølse man lige har lavet. Det er ikke meget større end skal være, men en lille smule. Så vipper man ned. Laver samme fremgangsmåde en gang til. Her hvor foldet det ligger, der tager man fat. Og drejer rundt. Så har vi altså fået forpartiet til en ballonhund. Sådan der. Så mangler vi simpelthen bagbenene og selvfølgelig halen. Det man gør det er, at man vælger at sige, at vi har cirka halvdelen af ballonen. Så tager vi næsten halvdelen af det der tilbage igen. Sådan der. Folder ned og rundt. Og vipper op. Så har vi altså fået en næse, vi har fået nogle ører, en hals, et par ben, en krop, et par bagben og en hale. Så mangler vi bare dutten op i enden. Det er den svære del. Der holder man fast her. Sørg for, at der kun kan komme en lille smule luft igennem. Og så trykker man. Sådan der. Så har vi altså fået en rigtig fin ballonhund. Kunne du tænke dig at lære at lave nogle af de her mange fine ballondyr, så følg med her på YouTube-kanalen. Smid et tommel op, et tommel ned, en kommentar i kommentarfeltet må I også meget gerne. Abonner på kanalen, så kan I se, når der kommer nye videoer om ballondyr eller trylleri.